Christmas. Oh, I can't wait to see those faces. I'm driving home for Christmas, yeah. Well, I'm moving down that line, and it's been so long, but I will be there. I sing this song to pass the time. Så er vi klar til julen. Vi mangler bare mine 2 venner. Hvad så? Ja, så er vi her jo, kan man sige. Så er vi her. Men det er sgu da ikke... Ning? Det er ikke vores rigtige plads i det her. Det går. Ning, Det går. Ning. Okay. Så er vi klar. Sådan. Hej derhjemme. God jul. Hej. Det var bedre. Det var bedre. Så skal vi sige et eller andet nu? Håber jeg har det fantastisk alle sammen derhjemme, og ikke savner os alt for meget. Ja. Vi savner jer kun lidt. middelmådigt. En lille... Sådan Lille bitte smule. middel, vil jeg sige. Lille bit. Ja. Men vi har det godt og varmt. Så Med flotte hatte. håber I kunne lide vores seneste oplæg. Hvis I lige har læst det, ellers så skal I komme i gang med at gøre det. Ja. Der er ingen undskyldninger. Det er det ikke. Og ingen vil gerne have, I liker det bagefter, hvis det er. Facebook går ud på likes. Det er en god leje jo. Så. Yes. Så følg os på Twitter, Twitter. Instagram. Lyt 13 på Twitter. Ja. Frækket navn. Men sådan er det jo. Ja, så jeg håber I kan lide vores bil jo. Den kan lige vise lidt rundt i den. Ja. Det er vores pladser. Jeg sidder her. Styrer. Skifter lidt med ham her. Så kan jeg sidde der. Ning, han har plads deromme. Her om bagved. Har 6 pladser for mig selv. Rigtig hyggeligt. Lige nu er der sat sæderne op, fordi at og han skulle sove hen den anden nat, fordi han larmer for meget. Så har vi julepynt der, selvfølgelig. Og winterbaum. Soltag. Wunderbar. Soltag. Nej, det er det ikke soltag. Nej, det er også kaldet et moonroof. Det er det damerne vil have. Ja. Særligt de australske. Ja. Ja, ellers så er der sgu ikke ret meget nyt at fortælle hernede fra jo. Men hvad er det dejligt. Vi arbejder en gang imellem. Ja. Vi har også forberedt en ønskeliste hver især. Det har vi nemlig. Og jeg tror Olli han vil lægge ud. Ja. Jeg ønsker mig 3 ting. 3 ting? Ja. Mange. Den første ting, det er What? nogle forældre, der ikke skændes. Anden ting er fred i verden. Nej. Og den tredje ting er... Ja, jeg har kun 2 ting. Nej, jeg har kun 2 ting. Vi runder ned. 2 ting. 2 ting. Ikke? Ja, jeg har også 2 ting. Penge, som jeg altid bruger ferie, og så hvid jul. Det savner jeg lidt. Ja, satser på, at det kommer. Der er stadig 2 dage nu. 1 dag. Halvanden. Hvor man får noget tæller fra. 7 dage nu. Vejret skifter meget hernede. 40 grader i dag. 10 grader i morgen. Minus 10. Så man kan se, så er det jo 40 grader. Nings lange med der. En solkat. Ja. Og mine ønsker. Ja. Altså, jeg prøvede ihærdigt i 4 timer at lave en ønskesæt, men det lykkedes sgu ikke rigtigt. Ning han blev ved med at afbryde mig og lade med noget mad, han ville lave. Og... Så ja, der er sgu ikke rigtig... Jeg synes sgu ikke noget. Egentlig. Så. Er det et par tørre tæsk?
Et par større tilskværelser kan man altså bruge. Så, eller jeg ønsker mig damer. Masser af australske damer. Det skal selvfølgelig det skal ikke være aborigines. Ikke aborigines, det er ikke noget for mig. Så. Men ja, vi har forberedt nogle små filmklip til jer fra vores tur indtil videre. Ja. Så vi håber, at I lige bliver at se videoen færdig med vores sidste klip. Og så må I jo have en formidabel og rigtig god jul derhjemme. Og vi savner rigtig meget ægte grantræer, som ikke kun er lavet af fucking plastik. Du skal ikke bande, det må du ikke bande, når børn det. Ja, som er lavet af plastik. Ja. God jul! God jul. Leave your comments below. Subscribe! Drik noget jæger for os. The joint bar! The joint bar! Buddy don't care because he's Australian. Maybe New Zealand. No, you're not getting this. You're not getting this piece of meat. You're not getting this. You're not getting it. Jeg har en ting til at sige. Daxi er nok den fedeste film, jeg nogensinde har set. Og efter Daxi, der kommer Daxi 2, kommer Daxi 3, og så kommer kraftedeme helvede Daxi 4, mand. Det er nok den fjerde bedste film, jeg nogensinde har set. Hvad er den femte bedste Iron Man 3? Jeg ved det ikke helt. Hvad er der med den? Hvad er med den? Den er både sjov og god, men jeg har ikke set The Great Gatsby endnu. The Great Gatsby er måske både lige så sjov og lige så god, men Iron Man 3 er både sjov og god. Den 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 er både sjov og god. Yeah, shut the video down, mama. Oh, yo.